Hej sammen og velkommen til endnu en madvideo. Jeg har fået rigtig mange fede idéer fra jer, som jeg vil selvfølgelig lave løbende. Og jeg er begyndt på noget nyt. Det er, når jeg laver de her madting med jer, så vil jeg selvfølgelig smage den. Men i dag, der bliver det et lidt problem at smage. Fordi jeg skal lave vafler. Vaflerne er lavet, jeg skal bare servere dem med blandet frugt og så noget her vaniljesovs. Og jeg vil ikke at smage på den her, fordi jeg vil gerne sidde og nyde desserten sammen med Oliver. Og der var en, jeg kan ikke huske hvem der skrev den, men om jeg ikke kunne lave nogle sunde desserter. Og der er en lille idé her, fordi det behøver jo ikke at være det helt store. Det kan jo også bare være frugtsalat eller lille lækker mix her. Men jeg vil lige finde nogle tallerkener frem og sådan lidt nogle skeer og sådan lige gøre klar, så jeg kan anrette det sammen med jer. Ja, så kommer I lidt længere ned. Jeg har købt de her vaffelskaller fra Kvickly, tror jeg. Og jeg købte dem, fordi der var sådan et gult mærke på, som hedder Stop Madspild. Ligesom der er på den her. Ligesom der er der. Det var der også på den her. Så det var derfor, jeg købte den. Og de her vafler er måske ikke lige verdens sundeste, men lidt chokolade må man altså også godt have. Der og der. Tager lige en af gangen her. Så tager jeg sådan noget her frugtblanding, som også findes i Kvickly. Og selvfølgelig også de andre butikker. Og putter bare lidt i. Ja, lidt mere. Sådan der. Og så har jeg så en her vaniljesovs, som faktisk er til dessert. Og så står der en opskrift bag på vaniljesovs på bær. Og serverer saucen iskold som tilbehør til frugt, tærte eller kage. Du kan også koge saucen op sammen med majsstivelse til en lun vaniljesovs eller en fastere kagecreme. Og man kan også lave hjemmelavet is. Så jeg tænker, at den her bruger jeg til vores dessert nu. Og så har jeg en herover, som jeg prøver at lave noget is af på en eller anden mystisk måde. Og så vil jeg bare hælde lidt i. Meget dejligt cremet her. Og så tager jeg lige min ske og bare lige sådan blander lidt rundt. Og så er det dessert. Jeg håber, I kunne lide en lille kort dessertvideo her. Det kunne måske godt have været smart, hvis jeg havde lagt en eller anden video ind i den her, som blev lidt længere. Men jeg synes, det er okay, at jeg lige laver sådan nogle her kort video til jer engang imellem. Og jeg synes også, det er okay i de her videoer, at det ikke lige helt er i bedste fokus, og at jeg måske har lidt aftenhår.
Det synes jeg er okay, fordi jeg er jo bare mig selv, og jeg gider ikke at shine mig fuldstændig op, når jeg skal lave det her video til jer. Jeg håber, I kan forstå mig, og I selvfølgelig stadig vil se min video, og så ses vi selvfølgelig meget snart igen. Hej hej!